Ja, goddag. Og velkommen. Hej. Det der, det er min ven. Du er helt grøn. Ven, det ved jeg ikke, om man kan kalde det. Men, altså, det er Kasper. Ja. Ja, hop. Du kan jo flyve, du har jo kappe på. Nej, jeg har sgu ikke. Nå, jeg kan flyve. Au. Det kan jeg sgu også. Kom, Grib mig! Du greb mig sgu ikke. slog du mig, eller mistede jeg liv, fordi du sprang ned i mig? Hvad var det? Hallo? Hallo? Ja. Hallo? Se der. Ja. What the fuck? Jeg starter med at høste markerne. Nej, det vil jeg. Nej, jeg har allerede i gang. Du må bare passe dig selv. Nu går jeg Ja, op. fedt. Det gør det bare først. Jeg tror ikke, de sælger noget særligt godt. Nej. Jeg tror slet ikke, der er nogen her. Det bliver snart nat. Nej. Skal vi ikke gemme os ind i en af husene? Det kan vi godt. Nå. Hvad? Ikke noget. Hvad har du nu lavet? Jeg er død. Nej, okay. Jeg har wheat til at lave noget brød. Nej. Så giv mig det, fordi at så kan jeg lave... vi har crafting table derinde. Men det gør jeg. Ja, men jeg har også et stykke hvide. Men så giv mig det lige. Nej. Du må ikke Jeg få mangler det. Tager du imod betaling, eller hvad man nu siger, eller? Her. Nå, gratis. Gratis? Her. Giv mig brød. Danke. Skal vi bare begynde at løbe? Og løb. Vi kan lige dræbe de køer her nu. Hvorfor blev det lige pludselig så lyst? Lyst. Ja. Hack. Nej, jeg bruger ikke hack. Det gør jeg heller ikke. Hvad er Nodus egentlig? Så kan vi også få lidt rustning, når det er, at vi er... Kom herop, ko. Jeg tror heller, vi skal lave... Nej, bruge læder til en enchantment table. Yes. Hvorfor fik jeg ikke den der ting? Au. Vi skal nok lige have slået PvP fra. Ja. Ja. Så nu kan jeg jo løbe. Den her vej. Er ikke bedre, hvis vi løber den anden vej? Hvad for en? Den her vej. Vil du ind igennem junglen? Ja. Derovre er normalt land. Normalt land. Ja. Der har jeg før været. Det er Danmark. Nå. Nej, vi hedder ingenting land. Jeg går lige efter det der sugarcane. Fedt, jeg løber bare. Jeg er bange. For helvede. Dør du? Nej, jeg har jo kun to liv. Se her, jeg sætter en kaktus her, så kan det være, de dør af den. Tju! Det tror jeg lag. Fik du lige lag? Ja, jeg har lag nu. Hvorfor? Jeg ved det ikke. Pas på over dig. Jeg ved det sgu godt. Det er min gris! Kom, gris. Yeah. Hallo, gris. Gris? Jeg har bare bacon. Ja, du hedder Bacon. Nej. Nå, skal vi bare begynde at løbe ind i... der er mange. Mange hvad? Hvad med, vi lige får noget træ, så vi kan lave en svær, og så... Ja. Nå. Så begynder du selvfølgelig med de store træer. Ja. Hvad skal vores hus være ud af? Er det hvide træ? Det bestemmer du. Nej.
Altså, vi kan jo lave flere bygninger, sådan. Hvad siger du? Vi kan jo lave flere bygninger. Ud af det hvide træ, eller hvad du siger? Nej, jeg mener, altså nogen i hvid og nogen i normal. Nå ja, ja. Jeg har en lige spider efter mig. Jeg har lige lavet 2 sværd til dig. Jeg har lige en spider efter mig. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Gå lige væk, spider. Jeg løber rundt om et træ. Den er efter mig. Der er også et skelet. Forsigtigt. Jeg kan ikke se noget. Giv mig mit kød. Her. Her. Hup. Kasper, der lægger 2 sværd til dig. Jamen, jeg dør. Jeg har et liv. Jonas. Jeg kommer. Tom sendt fra himlen. Må jeg godt lige få den? De der svær. Vil du have den her? Spis. Nej. Jamen, de ligger heroppe. Jeg smed dem til dig. Så Jeg kommer. Nej. Nå. Her. Nå. Så kan vi. Ja. Der er 3. Så rykker vi. Vi kan også pakke herned, jo. Ja. Jamen, vi skal bo i en grotte. Skal vi ikke? Det kan vi godt. Helt ned, eller hvad? Jeg skal fandme helt ned til havet. Helt ned til hvad? Havet. Der er lava. Der er også et skelet. Lord. Der er også... jeg kan ikke komme op. Jeg fik lige boner. Jeg har lige fundet jern. Det har du også, kan jeg se. Ja. Lægger du? Eller står du bare? Jeg står bare. Nå. Jeg laver lige en Stone. Axe. vi har jo ikke noget sten. Nej, men så laver en træ. Ja, men det er også det, jeg har tænkt mig. Og så hakker jeg bare lige noget... Jeg hakker lige noget flint. Eller noget grus. Ja. Sådan det på dansk. Ja, det bliver da rigtig spændende, det her. Nej, der er ikke copyright på mig. Nu bliver det så mørkt. Jeg teasede. Her. Så giv mig det. Har du noget træ? Ja. Jeg vil plante en... Jeg kan slet ikke se noget. Jo, det kan jeg nu. Prøv at slå din brightness lidt op, så. Ja. Den er helt op. Nå. De er lige nedenunder os. Er der? Det ved jeg ikke, jeg gættede. Okay. Vi skal lige have fundet et andet sted hen. Hvad laver du? Hjælp. Au. Ikke lyt. Skru din sounds helt ned. Hvorfor det? Ikke for. Jeg kan altså godt høre dig. Nå, lort. Hey, det er min. Nej. Der er kul her. Jeg hakker kul. Nej. Jeg tager bare. Der er guld her. Ja, hvis bare lige laver du sådan en furnace? Hvor er crafting dimsen hen? Ja, der hvor der vi var før. Nå, jamen jeg kan ikke finde det op. Hvor er du så ikke lige op efter noget træ? Hvad? Hvis jeg bruger træ. Nå ja. Skal jeg gå derop nu? Det ved jeg Jeg ikke. har slet ikke finde ud af det her lige nu. Jeg kan lige hugge der kul og jern. Hvad hedder det? Skulle jeg ikke lave en ovn? Jo, men... Altså, vi skal også lige bruge noget træ. Ja. Nu har jeg lavet 2 ovne, hedder det. Vi skulle kun have en. Jamen, jeg har lavet 2. Har du sådan en single player, hvor der du bare har mega enchanted gear og sådan noget? En hvad siger du? Ja, mega enchanted ting. Nej. Nå. Jeg arbejder desværre ikke så meget i det der... Single. Nej, altså det der fortrylleses og alt det der fortryllelsesbord og alt det der, nej, det arbejder jeg slet ikke i sådan noget. Nå.
Det gør jeg. Men du kunne måske lære mig noget. Nej. Okay. Jo. Og jeg tror, jeg har fundet en zombie-spawner. Ja. Det er helt normalt, er det ikke? At finde zombie-spawner? Ja. Nej. Jeg har også lige fundet sådan en zombie med et meget mærkeligt hoved. Nå, sådan et skelethoved. Ja. Wow. 3 creeper. Kan man ikke godt tage lapis med... Ja, det kan man godt. Hvad for noget? Au. Tage lapis med en sten... Nej, med en stenpickaxe. Yes. Ja, det kan man godt. Og jeg har meget jern. Jeg har et stykke... Jeg har snart 30 30 hvad? jern. Nå. Jeg har et stykke, hvad hedder det? Jern. Krudt. Det er sådan, det hedder. Og gunpowder. Nemlig ja. Jeg kunne ikke lige finde det engelske ord, så jeg sagde det bare på dansk. Kasper, jeg kan ikke finde op. Lord. Ja. Jeg kan bare hoppe mig op på et tidspunkt. Kan vi overhovedet finde hinanden? Altså, du er dernede, hvor du var før, ikke også? Men der kan jeg ikke finde hende igen. Jamen, jeg kommer også op. Jeg skal bare tage alt det jern her. Jamen, ved du, hvor jeg er henne? Ja. Er du derhen, hvor crafting tablet var? Nej, det tror jeg. Altså, jeg er gået et stykke vej nu.